Rockere, hjemvendte soldater og voldsdømte i fængslerne kunne alle have stor glæde af noget så simpelt som åndedrætsøvelser, meditation og indre ro. Denne opdagelse er gjort i det såkaldte Prison Smart-projekt, hvor hårdkogte voldsmænd og narkoforbrydere i fængslerne har trænet i at trække vejret på en bestemt måde, og dermed sørge for at søge indre ro som helbredende alternativ til den ekstreme stress og uro, der ofte er livsvilkår i den kriminelle verden. Prison Smart har således været et fast tilbud i 5 år i Horserød Statsfængsel for 14-16 indsatte ad gangen. Men ifølge lederne af projektet kan teknikken bruges af mange andre, f.eks. hjemvendte soldater, men og for den sags skyld alle mulige andre, der fra tid til anden kunne have gavn af at trække vejret og finde indre ro. Jakob Lund, initiativtager, velkommen til dig. Tak. Lad os lige starte med at tage en dyb indånding. Det var dejligt. Hvorfor kan det her hjælpe hårdkogte, indsatte, kriminelle narkoforbrydere? Altså uanset hvor hårdkogt man er, uanset hvor meget man kan udholde sig, så er det stressende at være kriminel. Politiet kan være efter en, og man kan være, at man lever et dobbeltliv. Det kan være, at man pludselig har en masse fjender, man skal forholde sig til hele tiden, og nogle mennesker har måske noget med stoffer, de skal have fat i. Så det er alligevel utroligt stressende. Hvis der er meget stress, jamen, det er også forbundet med negative følelser, og hvis der er meget stress, så er også forbundet med faktisk med mere antisocial adfærd. Så hvis der er meget stress indeni, jamen, så er det ikke attraktivt at være med sig selv. Når det ikke er attraktivt at være med sig selv, så har man det med at projektere tingene ud, eller putte noget ind for at ændre det, eller lukke fuldstændig ned. Men hvordan kan åndedrætsøvelser, altså det man trækker vejret dybt, det man bevæger sig ind i sig selv, lukker øjnene, mediterer lidt, hvordan kan det hjælpe på det? Det er jo sådan, at jeg vil nærmest sådan starte med at starte med kroppen. Faktisk er det sådan, at for nogens vedkommende, så er der er jo nogle kriminelle, det kan være, at de bare reagerer på deres impulser for eksempel. Eller andre, der er det netop, at der er fuldstændig lukket ned for de impulser, som der sker indeni. Faktisk har forskning fundet ud af, at det ikke er følelserne, man har indeni, men det er faktisk de fysiske fornemmelser, som kommer forbundet med følelserne, som er problemet. Så når man lærer, hvis man arbejder med kroppen og arbejder med åndedrættet på nogle specielle måder, så kan man faktisk begynde at rumme impulser, så man ikke behøver enten at reagere på dem uhensigtsmæssigt, eller at lukke fuldstændig af for dem. Og så får man, eller kan man få en indre ro, men man kan vel også lukke op for en hel masse indre dæmoner, som du siger, der har været lukket ned for. Det er klart, det skal gøres i den rigtige rækkefølge, og det skal gøres på den rigtige måde. Det er lidt sådan, at hvis vi har en person, som er i et meget stort beredskab, ikke, så hele kemien i kroppen, simpelthen, den siger adrenalin, den siger vrede, den siger fare, den siger klar til kamp, musklerne er klar til at gå til angreb. Ikke? Når vi så arbejder med mere åndedræt, så kan vi faktisk ændre kemien i kroppen. Når vi ændrer kemien i kroppen, så ændrer man også den måde, man ser tingene på, så ændrer man også den måde, at man er i verden på faktisk. Du har haft med bander og med hårdkogte kriminelle at gøre. Lad os lige høre, hvad justitsminister Morten Bødskov sagde tilbage i marts om de kriminelle i banderne. Det er vanvittige mennesker, vi har med at gøre, som rummer et had til hinanden, som der kun er et svar på, og det er grovfilen. Der er kun ét svar til de her hårde mennesker, og det er grovfilen. Men hvad er din erfaring med de her teknikker ude i Horserød Statsfængsel og andre fængsler, hvor du har arbejdet med dem? Jamen, altså, nu har jeg arbejdet med virkelig hårde kriminelle, både i Danmark, men også både i Tyrkiet og i Brasilien og andre steder. Og det er fuldstændig rigtigt, der er mange af dem, der er helt fyldt op med had. Men min erfaring er, hvis man bliver nødt til at kigge efter nogle nye metoder og åbne lidt for horisonten og undersøge området noget mere. Fordi faktisk er det sådan, at man kan faktisk godt hjælpe nogle af dem, som man ikke regnede med, man kan hjælpe. Det er rigtigt, der er nogle mennesker, som man ikke kan hjælpe. Men der er også nogle af de mennesker, som man faktisk ikke troede, man kunne hjælpe, som der rent faktisk er en mulighed for, at der kan ske en forandring. Og de vil gerne, de hårdkogte kriminelle og narkoforbrydere og gangster osv., de vil gerne sidde og lave åndedrætsøvelser med dig? Det er sådan lidt forskelligt. Det er klart, der er ofte selvfølgelig er der en skepsis, når man kommer og præsenterer ting som det her. Men det er faktisk sådan, at det er ikke så meget, hvad jeg siger. Men hvis man kan få folk så langt, at de ligesom prøver det, så kan de komme ind i en eller anden tilstand, hvor det rent faktisk er rigtig attraktivt at være med sig selv. Hvor de faktisk finder måske en tilstand, som for dem måske er første gang. Og lige pludselig, når man
kommer med sådan et stærkt indtryk af noget, der er så behageligt, så begynder det lige pludselig at blive nogle andre ting, der bliver attraktivt faktisk. Du skal lige prøve at høre, fordi det her kan jo hjælpe andre end hårdkogte kriminelle. Det kan måske også hjælpe nogle af de soldater og veteraner, vi har her i Danmark. For nogle dage siden, der var der et alvorligt skuddrama i USA. Lad os lige prøve at se, hvad det handlede om. En eller flere gerningsmænd skød på de ansatte og sikkerhedsfolk på flådestationen i Washington, D.C. Our units were on the scene, active shooter teams were deployed, and actually deployed on base within 7 minutes of the first call coming in. Skyderiet foregik her i den sydøstlige del af byen. En overgang forlød det, at gerningsmanden var fanget i en bygning på Søværnets område. Der er fortsat stor usikkerhed om detaljerne, men det står klart, at en af gerningsmændene er dræbt. Han nåede tilsyneladende at dræbe 12 og såre endnu flere. Ja, 12 mennesker blev dræbt ved den lejlighed af en mand, der havde været ansat på flådebasen og havde arbejdet i militæret. Mange af disse mennesker, der både har været ude i krige, men også har arbejdet i militæret og været udsat for voldsomme oplevelser, kan de have glæde af de her teknikker? Det er helt sikkert, at der er meget stor beredskab inde i kroppen, og der er hele tiden noget, der siger, at der er fare på færre. Der er hele tiden noget, der faktisk ubevidst kommer til at søge konflikt, fordi der er en krig indeni, og så bliver det projekteret ud. Og når man arbejder med åndedrættet, så kan man faktisk lære at ændre den sindstilstand, som man har indeni. Så man ved hjælp af egen kraft faktisk kan regulere sit eget nervesystem. Og det kan for nogen være rigtig godt, men som nævnt før, man kan selvfølgelig ikke hjælpe alle, men man kan i hvert fald hjælpe nogen, og det er også nogle gange nogle af de rigtig tunge drenge, som vi har med at gøre, det vil jeg i hvert fald sige. Jakob Lund, du har selv været lidt en hårdkogt type engang. Hvad skete der så? Jamen altså, det var en helt tilfældighed, at jeg faktisk prøvede det her kursus. Jeg var meget, meget skeptisk og synes, det lød meget mærkeligt faktisk. Men jeg indvildede i det, fordi det var en person, som jeg havde tillid til. Og så prøvede jeg det kursus der, og der kom det som en meget stor overraskelse for mig i hvert fald, hvordan det kunne lade sig gøre at have det. Det var virkelig for mig var det fuldstændig nyt. Og det er ligesom, at der var en masse negative indtryk, og så nogle gange så gentager man de negative indtryk. Og efter jeg havde gjort det her, så kom der lige pludselig et indtryk af noget, som jeg simpelthen blev nødt til at undersøge nærmere, fordi det blev simpelthen det blev spændende. Og det har hjulpet dig, du har lagt den hårdkogte stil på hylden? Det må man sige, at det som jeg i hvert fald er blevet bedre til, det er ligesom at finde helt ind til, hvad er det egentlig, jeg gerne vil gå, og blive bedre til at lytte til de lidt mere fine impulser indeni, frem for bare at være impulsstyret af det første og det bedste impuls. Men når man laver de her ting, så kan man ligesom komme ind og mærke de helt fine fornemmelser. Der er nogen, der kalder det mavefornemmelse, ikke? Tak skal du have. Vi vil prøve at følge vores mavefornemmelse og tage en dyb indånding og lægge over til en frisk vævesind.